start dancing now, see. Sådan, så kigger jeg. Jeg skal bare lige være sikker på, at der kun er et barn derinde. Ja. Og der er kun en lille en der. One baby. Okay. Okay. Then you have to make work one more. Kan du tage nogle billeder af det der med det sammen? Det kan du tro, men jeg tager også en DVD. Ja, det var det, jeg tænkte på. Det så jeg derude, vi kunne... Det kommer med. Nu skal vi se. Nu skal jeg skal lige have gang i nogle forskellige ting her. I'm going to measure the nakkefold her. Fine. See the phone? Mm-hmm. See the heartbeat? Heartbeat. I'm going to explain a lot of things to you, what I can see. It looks fine. It looks certainly looks fine. Now I don't speak that much because I'm very concentrated on the nakkefold here. So I'll talk in a little while. Because I need the baby to be in a certain position to make this examination. Now the baby's doing gymnastics. Mm-hmm. Hiccups. Hiccups. So I measure the baby a little older. See, 14 the pill one But day, I'm able 14 to week do, and 1 day. this is the very last day that I'm able to do this because the length is 81 millimeters. So you couldn't have done it tomorrow or the day after. Okay, we're in luck there. I wouldn't say perfect, but that's okay. That's good. Because we thought about coming next week. That would have been too late then. I can see 2 arms and 2 legs, hands and feet. See brain, I see Yeah. the put finger in the mouth. Yes. See the put finger in the mouth. Mm-hmm. So I have to wait until the baby is in the right position to make this measurement. The heart is here, the stomach. This is the stomach of the baby. It tells me that the baby drinks from the fluid. It's fine. Så skal vi lige have baby til at ligge roligt her. Herhen dur det lidt bedre, men jeg skal have en bedre profil. Jeg skal have næsen mere op. Nu vender barnet hovedet lidt. Jeg skal have en næstip lige i vejret, for at det virker det her. Så jeg sidder og venter til. En hånd, arm. Say hi, Papa. See. Try to please pull down your pants a little more because I'm just. Thank you. But the baby looks fine and healthy. Yeah, look strong. Strong, yes. Look at the legs here.
They're jumping all the time. I can see it has a nasal bone here, normal nasal bone. It's important Okay. according to this. It has turned. Now the back and the spine is Yeah. up. This is the head. 2 brain parts. Good. That's good too. Very good. Good to see that. Brains is looking fine. The skull as well. The head. I've seen the heart is here. I've seen the stomach. Yeah. Så når jeg har set en mavesæk fuld af vand, så ved jeg, at spiserøret fungerer. Der er ikke nogen forsnævring i spiserøret. Barnet drikker af første vand. Okay. Så det er rigtig fint. Jeg har set 2 nyrer. Both kidneys look normal. I've seen the bladder, urine bladder right here. Yeah. Mm. And I've actually also seen the sex. Mm-hmm. Chicago boy. Do you want to know? You want to know? Yes, we want to know. Yeah. Wait until turn again. Yeah. Look like a boy. Look like a boy. It is a boy. It is a boy. Det vil jeg lige stille spørgsmålstegn. Okay, then you can have one more Anderson in the family. It is a boy. Så urolig som den er, der var den næsten en tus. See, look like a boy. Yeah, it is a boy. Der er tidsmanden lige der, der stikker op en gang imellem her. Ja. Den ligger og åbner munden der. Ja. Look strong boy. Fint. Næseben. Jeg kan lige have baby her til at... Når vi når frem til den her uge, så bliver det altså lidt uroligt. Det bliver lidt sværere at måle på. Ja, det kan jeg ligesom se. Fordi han ligger ikke stille. Men det er rigtig fint. Han har en lille bitte nakkefold. Ser godt ud. It looks fine. Det du taler om nu, der ser godt ud, det er nakkefold. Nakkefolden og det Ja. hele. ikke? Det Okay. hele. Ja, ja, ja. Nakkefolden er normal udseende. Jeg venter lige lidt og ser, om jeg får nogle endnu mere perfekte billeder. Hvad er det, man måler på den der nakkefold? Jeg måler, hvor bred den er. Jeg ved, at nakkefolden er noget sort, noget der ligger mellem der og der. Ja. Nu er jeg jo vant til at lave det, så det giver ikke måske en stor mening for jer. Men en nakkefold, det er lille. This is some fluid. It's Neck. in English you call it the neck translucency. Mhm. Sort of sådan noget gennemsigtigt, Ja. noget med væske i, Ja. liquid.
under the skin, between the spine and the skin, you see some fluid at this point of pregnancy. Down syndrome babies have bigger amount of fluid in the neck skin. It's still so. He's not. I mean, I can't say with the 100% certainty that he's not a Down syndrome, but I can tell you that it's very unlikely. Det er meget usandsynligt, at han har Down syndrom, but I can't tell you for sure. This test is not a 100% test. No. But Det er kun fostervandsprøver og moderkageprøver, der kan sige det, men det er en sandsynlighed, og sandsynligheden for, at han har Down syndrom er meget lille. Meget, meget lille. Og der kommer jeg med et tal om lidt, ikke? Når jeg får regnet det her ud. Han må gerne løfte sig lidt, men nakkefonden er en sort bane, der ligger her mellem to hvide. ja. Og den kan jeg få mere eller mindre gode billeder af. Og sådan set det jeg gør. Nu kan jeg ikke se den. Nu kører jeg rundt, og så kan jeg se den nogenlunde. Nu kan jeg også se den hernede. Ja. Men jeg er nødt til at... Mavesæk. Ja. Lungs, liver og tarmene her, hvad hedder det? Intestines. He looks very, very fine and healthy. Det man lige så der, der lå sådan ned over ryggen. Det var noget af navlesnor her. Ja, det skulle jeg til at sige. Hvorfor er du ikke? Okay, now we know which clothes we have to buy. Absolutely. Not pink. No.
weight is about 100 grams. Mm-hmm. Hmm. It's normal size. Normal size. No. Check it. This is the cross section of the Yeah. stomach. En skive jeg har taget midt i maven og kastet op på skærmen. And measure bone in the upper leg. 91 gram. Fuldstændig fint. Perfekt. Very good. Ser det igen, når han vil ligge posere der på ryggen. Fin hånd. Uge 6 dage, Ja. 40 27. Ja. Ja, okay, det er lige... Igen. Fint billede af barnets længde her. Så det er derinde, det er 13 uger og 6 dage. Så det er fint. Ja, det var godt. Når man nu taler den der nakkesfolk, og man siger 13 uger og 6 dage, er det så fordi usikkerheden bliver meget stor, eller er det fordi det er stort set umuligt at måle den, eller hvad er årsagen til, at man lige siger 13 uger og 6 dage? Det skal du se her. Det er fordi de vokser helt efter et skema, Nå, og de er prototyper nu. Vi ser her. Nu har man mål. Nu måler jeg laver et mål, der hedder fra hoved til numse. ja, Nu ligger den ikke helt lige så flot som før, men det var det billede, vi havde på skærmen. Derfra og dertil. ja. Nu siger den 13 uger 4 dage. Nede på Ja. 7:38, men Ja, den strækker sig Det ikke tager rigtig. 7,79 før. Ja. 13 uger 4 dage. Hvis den var så lang, så var den 14 uger og 0 Ja. dage. Ja. 14 uger 4 dage. Så sådan, hvis den var så lang, Okay, var den 14, det var med en uge. Ja. 14 uger 6 dage. Så målet her, vi ved, hvor meget barn vokser per dag i starten, der gør de det alt sammen ens. Men hen ad vejen, når vi kommer længere frem, så begynder det at blive forskelligt, hvor nogle vokser lidt hurtigere end andre, og bliver til store børn, og nogle tager dem lidt med ro.
Men på det her tidspunkt, i starten af graviditeten, der er de alle sammen ens. Okay. Og så kan jeg tage, så der er ikke ret stor usikkerhed på det, tværtimod. Det er fordi, jeg tager en mål her og siger, at jeg kan se, at barnet har en hoved-halelængde på. Det var bare det, jeg sidder og forfiner. Jeg ved, hvordan fosterstillingen skal være. Ja. Jeg ved, der er tissemanden lige i vejret der. Det tegner ikke godt. Den er, det er 1,9, der har jeg målt rigtigt. 1,9 millimeter, det er nakkefolden. Ja. En lille sort bane, der er her. Hjertet banker. Ja. Så det er rigtig, rigtig fint. Nu ser jeg igen. Nej, det var 3D, det kører. Der er den lidt for lille til at være med endnu. Jeg har moderkagen. Og masser af moderkage. The three-dimensional picture is not Yeah. working well because of the placenta, the moderkage. Jeg laver hul i hovedet på ham og skærer benene af ham, på grund af at jeg ikke kan komme ind og se dem. Ja. Ja, tænker jeg, der kommer her. Men det bliver jo bedre. Det bliver bedre. Se, der ligger altså et fint barn derinde. Ja. En fin lille dreng. Jeg kan se, det ser fint ud. It certainly looks fine. Yeah. I'm going to do the calculation for Down syndrome.